Hej alle sammen. Jeg er blevet opfordret til at lave en lille video omkring problemer med Facebook, når den crasher, eller der er lidt problemer og lidt knas med den, der er noget, der driller. Hvordan man så lige nemt laver en rydning af ja, case og lager på den. Så det vil jeg prøve at vise jer her. Jeg starter med, det gør jeg så ikke, jeg starter med at lige åbne mine programmer. Jeg finder Facebook-appen, som ligger oppe i toppen. I kan se, på nuværende tidspunkt har jeg 22 notifikationer på den. Hvilket som helst sted, man finder appen, kan man gøre det her. Jeg bruger en anden lounger end OnePlus. Jeg bruger Nova Lounge. Det er lige meget. Det, der er essensen i det, det er, at man skal ind på indstillinger for appen. Jeg gør det sådan her ved at holde inde på Facebook-appen. Så trykker jeg oplysninger om appen. Det kan være, du kan også finde den andre steder, men man skal ind på informationer om appen. Det, man, jeg så gør for at gøre det her, der tager jeg lige sådan tre steps. Det er, at jeg starter med at trykke tving til at standse. Så lukker jeg appen helt ned. Så går jeg ind på lagerplads. Så går jeg ind og siger, at jeg rydder case. Det vil sige, så ryger den alle data, der ligger og filtrerer rundt på den. Jeg ryger også rydder lagerplads. Hvis der ligger noget data fra den, som den har lagt ind på telefonen, så fjerner den. Nu er det nærmest, som om jeg har lavet en reinstall af Facebook, og nu er den faktisk klar. Så hvis jeg åbner min Facebook, nu forsvandt nu notifikationer, så hvis jeg åbner min Facebook nu, sådan her, så logger den på. Lige før, der havde jeg faktisk et problem. Ja, det vil sige, det er stadig mig. Det gør jeg lige sådan her, og så ned her. Det den så har gjort nu, det er, at den har nærmest reinstalleret den, og den starter helt forfra. Lige før havde jeg et problem med, at den kun ville køre engelsk version, og det kunne jeg ikke komme ud af. Nu er den tilbage på dansk. Det her, det er en måde, meget, meget nem måde at komme ud af sit problem med sin Facebook, som der crasher eller driller eller har et eller andet problem. Så er det sådan, man gør. Held og lykke med det. Hej.